Yes, god torsdag. Min morgenvideo er offentlig. Jeg har fået 5 visninger. Jeg ligger og kigger på nyheder sådan lidt. Så flot vejr sådan noget kunne. Den her skal ikke stå tændt hele dagen her. Man kan lige lade den tændt, mens vi laver video. Tænk på lige at riste et eller andet brød til morgenmad. Klokken er 9:30 nu. Jeg har ikke fået lokket på her. Jeg vil gå i gang og læse om tanks. Det kan jeg jo så gøre resten af morgenen. Om tanks, kampvogn. Så. Men har betalt regningerne. Regningerne er betalt i går. Ja. Så dem, der skal have penge, kan se det i dag og i morgen. Og så. Der er cola, saftevand, der er mad til hele måneden. Nej, ved du hvad? Jeg simpelthen har købt mælk. Ja. Fordi der var en sat havregryn tilbage. Så det spiser vi simpelthen nu. Så kunne vi se også gennem resten af mælken til lørdag. Jeg ved ikke om det kan holde så lang tid, det kan det nok. Jeg lige finder også gennem resten af mælken til lørdag, hvor jeg laver den der. Jeg kunne lave den sidste. Den der er min fryser her. Den der porkfilet. Nej, vin og snit, så du kunne lave den på lørdag med ris igen. Jeg fylder den ikke i min fryser. Jeg skal spise noget af det der mad ude, der ligger i min dåse og skabe og sådan. Så kan også bare drikke mælk, så jeg kan gemme det så torsdag i dag. Så jeg spiser så er havgryn væk. Jeg kan godt lide havgryn, men jeg har i mange, mange år. Jeg har drukket 2-3 liter mælk hver dag i 15 år siden. Så 50-60 og flere. Der er en masse kalorier i, så skal jeg ikke til at gøre det. Der er sådan en liter mælk, er der 460 kalorier i. Så jeg skal altså ikke til at drikke 1000 kalorier i mælk hver dag. Eller mere, det kan jeg sagtens gøre. Jeg kan sagtens drikke sådan 2 hver dag her. Det er godt for min mave, men der er mange, det er jo 2000 kalorier. Så det må jeg ikke gøre. Jeg kan godt købe en liter mælk en gang om ugen og så. Så bruger det til havregryn, lidt til havregryn. Og så lidt til det der gamle, der er noget helt gammelt sukker her, det tror jeg ikke jeg skal bruge. Det var ikke sådan jeg gjorde det. Jeg tror jeg skal smide det ud, jeg tror jeg tog sukkeren herfra. Det her gamle sukker ud her, skal smides ud. Hvis jeg kan lige gøre nu, skal lige huske at tømme den her. Nu sukker, så bruger jeg ikke sukker mere, så det stod her mange år. Så det vil jeg lige smide ud. Der var sukker, hvor fedt profit jeg på kilo sukker, 5 kroner så. Ej, hvis man bruger kilo sukker en gang om året eller så. Det er ellers begyndt at drikke kaffe, og bruger jeg godt lidt sukker i min kaffe. Og så lidt sukker på mit havgrøn. Man kan også bruge mælk og lidt sød. Man kan også bruge mælk i sit kaffe i stedet for sukker. For eksempel når man køber på kaffe, så køber man kaffe latte og så uden sukker, så smager det lidt sødt. Jeg kan lige godt bare drikke kakaomælk. Jeg skal bare have noget varmt. Jeg drikker bare for at prøve det varmt, jo. Så jeg kan også prøve at gemme den her, så. Som plejer, så lukker jeg altså ikke min mælk. Men det gør jeg lige nu, for det er sådan, der er i hvert fald lukket heroppe. Toppen her. Så jeg vil lige lufte ud, og så når jeg går i gang og læse om de der kampvogn tanks resten af måneden her, til min YouTube-penge kommer, skal også læse lidt om Japan. Jeg blev ikke færdig med de der biler, så det vil tage en hel måned at læse om de der kampvogn tanks.
Så, nej, vi skal lige have en, skal have en tallerken under her, så jeg ikke drøber ned på mit Lego-bak. Put den tallerken under, så jeg drøber ned på den. Så skal jeg så bygge det der Lego færdigt, så kan jeg lige pakke det væk. Der er jo flere pakker Lego der her. Der er sådan en helt stor en, men når du tager flere, må jeg vil ikke gå i gang med nu. Når det tager så mange måneder for mig at bygge. Skal jeg ikke ligge der flere måneder. Så, men regningen er betalt, det er fint nok, der er så bare ikke lige 5-6.000 kroner tilbage. Der var 1.500 kroner tilbage efter regningen den her måned. Jeg har gemt 500 mere over i min årsbank, og så har jeg brugt 500, og så er der 500 tilbage nu. Og tømt min shopkredit, og tømt mit shopkreditkort, blev afvist i går. Så jeg købte for 112 kroner der på min kassekredit. Så jeg tænkte på at hæve 800 kroner, så jeg lader være med at gøre det alligevel. Fordi så får jeg ikke nogen ekstra penge til marts måned. Der mangler ikke noget nu. Så. Når jeg betaler mit afdrag for februar på min shopkredit, bliver betalt til starten af næste uge. Så to dage efter kan jeg bruge nogle af de penge igen jo. Der er lidt flasker og sådan noget. Gå i Lidl på lørdag eller sådan noget. Sælge flasker og købe en cola, så kan jeg få den der reklame med gælder fra søndagen, reklame fra næste uge. En lille reklame, jeg skal lave en video om. Jeg har så også brugt 280 kroner har jeg brugt på sko og underbukser, og så har jeg købt sko 229. Det er jo noget, jeg kan bruge mange år, jo. Indtil de går i stykker. Så det skal jeg huske at gøre hver gang, der er nogle gode sko. Der var også nogle andre sko, sådan nogle rigtige sko, jeg kunne godt have brugt. Jeg fik ikke købt dem, de har dem stadigvæk. Så jeg ved heller ikke, jeg ved ikke, hvad størrelse bukser jeg bruger sådan noget. Så de har tit de her sådan nogle arbejdsbukser, man klarer, men jeg kan så bare have de der tynde på her. Jeg kan så prøve dem. Jeg kan lige prøve at tage dem på og sådan noget. Men der er ikke flere penge til nu. Når de her tynde bukser, når dem på, så kan jeg godt lige trække et par arbejdsbukser. Men jeg har også mit gamle cowboybukser, og vil ligge hernede i 15 år et eller andet sted. Så kan jeg også prøve at finde det frem, for det, om jeg faktisk kunne passe dem. Mine gamle cowboybukser, de finde dem et eller andet sted der. Må de ligger der et eller andet sted, tror jeg. Lige prøve at få det frem en dag. Så sidder vi og spiser nu. Nå, jeg vil gå i gang med at læse om de der tanks. Kampvogn her. Kampvogn, History of the Tank. Tanks in World War 1. Tanks, Tank, World War 1, Verdenskrig 1. Interwar, altså mellem
første og anden verdenskrig, tanks imellem der. Tanks in the Cold War, og så tanks efter det er dem efter 70'erne der, for nu post-Cold War, det er efter den kolde war, det nu. Som Challenger 2 tanks, det er United Kingdom, det er England, Abrams, M1 Abrams USA, og så Leopard 2 tanks, det er dem, de sender til Ukraine. Så er der sådan nogle russiske T-44 tanks, der bruger Ukraine. Så er den forskellige, så er der Frankrig har også nogle tanks, der Lillard, tror det her, og Italien har tanks. Israel har en 3. generations kampvogn, Merkava. Selvfølgelig Kina. Kina har også moderne kampvogn. Det har Rusland selvfølgelig også, men jeg er ikke så langt, der er ikke noget nu. Så det kan jeg jo læse om. Og så er der en mulig hav af forskellige gamle tanks, kampvogn fra 2. verdenskrig. Jo. Og så 1. verdenskrig og imellem 1. og 2. verdenskrig er der også tanks der. Så efter 2. verdenskrig til den kolde krig. Så kan jeg også læse om 1. verdenskrig og 2. verdenskrig og den kolde krig, kan jeg læse om. Så den spanske borgerkrig. Jeg bruger det så ikke, det hedder Spanish Civil War. Der var også den spanske borgerkrig, var før 2. verdenskrig. I 1930'erne. Der var også nogle, der var sådan et fascistisk styre, tror jeg, med nogle andre generale diktator. Så der var også frivillige mænd, unge mænd fra Danmark, der rejste til Spanien og kæmpede som frivillige i den spanske borgerkrig. Men der er alle krige, der er altid nogle unge mænd, der gerne vil, eventuelt lyst, der gerne vil rejse ud i verden, så rejser de rundt, så melder de sig frivillige til de forskellige krige og sådan. Og fremmedlegionen i Marseille og så. Jeg har selv ringet dertil en gang. Jeg har selv ringet til fremmedlegionen i Marseille dengang. Jeg var starten af 20'erne. Så der møder man op og melder sig, så kan man søge ind. Og de tager jo ikke hvad som helst. Altså, man skal jo være god fysisk form. Nu har jeg briller og sådan. Nej, de tager ikke hvem som helst. Du skal også være ordentlig fysisk form og sådan. Så er der ikke folk, de kan se, der er narkomaner eller sådan. Eller svært handicappet og psykisk syge og sådan. Svært psykisk syge og sådan. Men det synes jeg da, det vil være en dårlig idé at bruge sit liv og sin ungdom på at melde sig til en franske fremmedlegion. Det vil i hvert fald være en dårlig dag. Der er sådan noget åndssvagt, hvor man skal bruge sit ungdom på det. Nu har jeg fået spist mit havregryn.